væk. Prøv at starte ind i midten, okay. Og så sætte den lige på som muligt. Ja. Og så til sidst er det med at skrue for at... De bobler, der vi lavede der, vil vi aldrig kunne lave. Nej, de vil simpelthen være for store. Hvad var det for lyd? Kan vi ikke hælde overskud den her i stedet for? Yes. Ting. Jeg kan se. Fordi jeg blev filmet. Wow! Han har lavet kærlighed.